Hvor må jeg så bruge nu? Ja, jeg skal på ferie her. Jeg ved ikke, hvis I kører mig en tur i byen først. Det skal jeg med gerne gøre. Ja, fint. Ligesom lidt af det der ude i Danmark. Her bliver en øjehus. Der er det lidt for en kunsthistorie. Og her til højre, der er en museum. Og det her, det er Kapitholm Højskole. Det her er det der en byggeri udvikling efter vi har fået banegården flyttet i 2 stykker. Det er en masse der i byen. Nej, hvad er det, Skive har? Skive har en masse. Jeg synes, vi skal spørge nu af i god gang, de kommer ind til det. Hvad er det, Skive har? For eksempel hvis de fælder, hvis de ikke fælder. Vi har en dejlig natur. Vi behøver ikke køre med en koncept, men en sådan lige på hele. Det er skønt. Hvad er det, Skive har? Okay. En dejlig spændende. Vi har en havn, og det er også dejligt nede i havnen. Hvad er det, Skive har? Ja, når det går, Hvad er det, Skive har? mange nede på vejene. Lidt udvikling. Gode skoler. Så prøver på området. Gymnasium. Skoler, fabrikker, natur, gågade. Men det har der jo alle vejen. Alle vegne, jo tak. Men ikke Skives fabrikker, Skives natur eller Skives uddannelsesmuligheder. Kan du bare antage det der på Sønderskolen? Jeg har set, at disse børn mener, Skive har. Det er fedt, det her, det er glad for. Det er de skolegange fra sådan skov. Det er for mere end det er lige så rigtig hjemme ved det. Det er det gode, det er det lille køkken, det er ikke. Det er det steder, det sejler det side.
noget for godt i gang. Skive Kommune er ved at bygge et stort nyt rensningsanlæg. Og det er sandelig også nødvendigt med den udbygning af industrien, der har fundet sted i Skive i de sidste år. Skive har gang i hjulene. En undersøgelse foretaget i 1971 viser, at Skiveegnen er et af de områder i Jylland, der vil opleve den største udbygning frem til år 2000. Bang og Olufsen har i årtier produceret radioer i Struer, men udviklingen gjorde det nødvendigt at lægge en afdeling i Skive. Cirka 300 ansatte beskæftiget med at montere og samle radioer i forskellige serier. En stor del af fabrikationen går til eksport. I 1971 fordoblede B&O produktionsarealet i Skive. En af de virksomheder, der har draget nytte af Skiveegnens stabile arbejdskraft og gode industrigrunde, er trykstøberiet Metallic, som påbegyndte en udflytning fra København i 1962. Valget faldt på Skive, da man her fandt en levende by, der var interesseret i industri. Metallic startede med 20-30 medarbejdere, og da udviklingen forløb tilfredsstillende, flyttede hele virksomheden til Skive i 1967. I dag er der ca. 500 ansatte, og det eneste man beklager, er, at man ikke foretog udflytningen på et tidligere tidspunkt. En gammel Skive virksomhed, Skive Børstefabrik, gjorde i lighed med Metallic og B&O brug af Skives fordelagtige industrigrunde og flyttede fra Skives indre ud i det nye industrikvarter i 1970. Man søgte at undgå at skæmme det smukke landskab ved at opføre en harmonisk guldstensbygning med en speciel rostrød tagkonstruktion. Inden for murene beskæftiger man knap 100 medarbejdere, hvoraf mange har været ansat i en længere årrække. Ikke mindst takket være den stabile arbejdskraft har Skive Børstefabrik været inde i en gunstig udvikling med stigende omsætning. Slagterier bygger på landbrugsproduktionen, men den bearbejdes industrielt. Ikke mindst her på Skive Andelsslagteri, hvor medarbejdernes egne opfindelser til partering af svinekroppen og til kvalitetsstempling har forenklet arbejdsgangen. Slagteriets omsætning har været stærkt stigende, og en væsentlig del af produkterne går til eksport, ikke mindst til England.
Sammenligner vi nogle omsætningskurver fra nogle af de nævnte store virksomheder med Skive Kommunes skatteindkomst, ses tendensen tydeligt. Der er udvikling og opblomstring på Skiveegnen. Kun landbrugserhvervet viser her, som overalt i Danmark, tilbagegang i antallet af beskæftigede. I de sidste 5 år har næsten 2.500 landmænd på Skiveegnen forladt landbruget og fundet en ny fremtid i industrien eller i servicefagene. En del af afgangen fra landbruget skyldes den mekanisering, der for alvor satte ind fra omkring 1950. Den fortsatte mekanisering frigør stadig arbejdskraft. En reserve, som må udnyttes, hvis industrien fortsat skal ekspandere og hvor velstand øges. For den enkelte betyder det imidlertid omskoling. Arbejdsformidlingskontoret i Skive var et af de første i landet, der tog fat på at afholde erhvervsorienteringskurser. I ca. 300 tilfælde om året gik der en videregående omskoling til ufaglært arbejdskraft på specialarbejderskolen. I langt flere tilfælde der arbejdede dog anvist i egen. En af dem, der fik anvist arbejde, var fru Lilian Jensen. Vi har brugt i dag. Arbejde på det jo. Ja, så mange damer ude i øjeblikket. Der er masser af job i industrien. Skive har indset, at udgifterne kommer før indtægterne, når en by skal vokse. Der er skabt gode eksistensbetingelser for både mennesker og virksomheder. Skive har valgt at invitere en række teknisk avancerede virksomheder, her fra København, til at slutte sig til den række af blomstrende virksomheder, der allerede har valgt Skive for fremtiden. Fælles for Skive-virksomhederne er, at de alle nyder godt af en stabil og god arbejdskraft, og derfor er i stand til at eksportere, rationalisere og ekspandere. Verdensmarkedet trækker i høj grad på Skives ledende fabrikker. Dear Mum and Dad, now I'm in Skive, the town you told me so much about. I have seen the new teachers' training college and the fine new hospital on which they are still working. Both places have exotic water gardens, an unexpected feature in a small town like Skive. I have also met a nice girl. I'll tell you about her later. Hope you are well. Love, Harry. Liebe Eltern, vorgestern Abend war ich zu einem prächtigen St. Hans-Feuer in der Stadt Skive. Die Leute haben so schön gesungen. Viele liebe Grüße, Gerda.